Abi annen. Fit. Money. Dann wie bei unter dem Nick. Audio. Was können wir die Stuff streamen? Siehst du? Ach, eigen. Varför kan jag säga just det här? Det är på lyssnätten här. Men du den där frige ville, er det ikke? Skal jeg gøre det? Skal jeg gøre det? Ja. Jeg tilter. Jeg kan godt komme ind på Globus. Jamen, det var der stod der med lobbyen. Jeg tror ikke, jeg er det mig? Okay. Hey, jeg er Tom. Jeg vil bare godt sige, at jeg får en ny kanal med min fætter. Og lidt CS. Og nej, ikke CS, det kan jeg ikke spille. Eller, hej. Ja, det er min fætter. Og der kommer måske også webcam på. Det gør vi. Vi skriver mest. Ja. Så ja, det var det.
Holy shit. Hvad har du lavet? Jeg skal bare lige over et sted. Jeg tager over øjehuller og velkommen. Jeg er lige en, der er i gang med at dræbe mig.
Hej mor. Hvad? Er I vågne? Altså. Vi vågne for 2 timer siden. Ah. Ja, mor, for helvede. Han er nu med mail. Stine, kan du ikke lige gøre det? Hvad med Maxi, hvad laver han? Han er det samme som mig, spiller. Ja, Maxi, men jeg gider ikke spise noget lige nu. Hvorfor ikke det? Det er bare ikke lige lyst til. Ja, Maxi her. Hvad? Er Stine der? Nej. Jo, ja, hun er der. Kan du lige spørge far, om han fik ringe til lægen? Jo. Til hvem? Til lægen. Hvad skal lægen have på her? Jamen, det kan jeg... Jeg er lige i gang med noget. Jeg har en skade i mit ben. Hvor sælger man sine ting? Der er ved Spawn. Nå. Hvad er det for en server? Den her? Mm? Det er Gunbus. Jeg skriver den lige hurtigt.
Kan man hele tiden bare være i spawn? Altså hvis man går ud og bare lige slår en, så kan man bare gå ind igen. Undskyld. Nej, Maxi. Ah! Hvad laver han? Han er dum om det. Knockback hack for the real, man. Sæt det der gap der. Nej, ikke tage det, ikke tage det. Og spise ham den her, ikke? Jeg rammer Vent. Jeg er slet ikke med. Tager den. Nej, tager den. Jeg fik 6. Se. Og der har jeg også fået, og en diamond crate. YT. Og jeg kan faktisk vise her. Og jeg kan vise til ham. Og der. Maxi, kan du beskytte mig? Oh my god, jeg skal væk. Hjælp! Hjælp! Jeg kan ikke dø! Nej, jeg er død! Ja, tak! Pis, jeg er død.
Er det den her, jeg skal trykke på? Jeg fik lige 16 keys. Ej, stop jer selv. Ej, hvor er de klamme. Ej, hvorfor, Anders? Nej, nu kan man så købe en pickaxe. Er det ikke her casinoet er? Nå. Skråstrej server ping king pvp. Skråstrej server king pvp. Kommer du ind? Ole, prøv lige at se. What? Og kom ind på king pvp. What, prøv at se her. Ja, kom ind på, gå ind på king pvp. Der er drop. Hvor er det sygt, det her. Thank you.
Diamond Ray. Ej, øv. No. Oh, for yeah. Come in.
Og du bare smadrer den. En bagfra. Kom ud igen. Oj, jeg skal heal. Jeg skal ud. Jeg skal heal. Nej. Bare kom ind. Nej, det var ikke mig, det var ham der. Aha. Ja. Kom ind. Løb, Maxi, løb! For helvede! Løb til spawn! Jeg hjælper dig! Hvor er du? Jeg er her! Løb! Ind! Og det er nu! Okay, ind. Shit! Det er ham. Han skal dø. Yes, jeg fik ham der efter os hele tiden. Eller hele tiden ved spawn. Sådan en lærer. Jeg tager ham. Nå, Maxi, bare hold! jeg fik ham. Han er lidt... Okay. Han er kommet. Nej, bare rolig. Nej. Vi kan bare på døren, indtil de kommer. Easy. Oj, for eksempel ham der. Er der jo bare lige et tappen? Maxi, der er en der kommer efter. Maxi, løb! De går ikke efter mig. Nej, bare rolig. Får nogle gode hits. Streamer du egentlig? Nej. Jeg dræbte en! Jeg fik en! Ja, Chuck! Hvis du hænder armor, så er det derude.
Der er jo stadig 1 liter. Ja, jeg ved godt, der er det, der ikke. Og ej, du er sådan rimelig mere alene. Så fuck det. Lad os tage ham der. Jeg skal ind. Åh! Kom ind. Ja, han hacker ham her. Ind. Han hacker. Han gjorde sådan her, hvor han bare kunne gå. Ja, han gjorde bare sådan bum, og så røg jeg bare. Ja, men han gik også sådan her. Prøv at se, når man, hvis du trykker den her, så går den langsomt. Og han kunne bare gå hurtigt. Sådan noget. Prøv at se, det er ligesom, at du og stille dreng. Prøv at gå ind og download hack. Jeg kommer og hjælper dig, jeg hjælper dig. Jeg får ham der Alexander ud. Åh, jeg fik nogle gode hits fra ham der Alexander. Jeg tror virkelig, at han er low. Du har fuld HP. Undskyld. Jeg hjælper. Jeg fik en. Han kommer igen med sin teammate. Oh, shit! Jeg fik lige 2 kills. Jeg kom til at droppe et tvær. Drop den der bue, et eller andet. Skynd dig!
Oj. Er du for ham der? Men jeg kan også lige over i casino. Hvor er casino? Jeg ved det ikke. Du har... 3 timer. Oj. Oh my god. Ja, du. Nej, og skænken nu. Jeg dør. Nej, okay, det gør jeg. jeg mener. Jeg kommer og hjælper dig, hvis jeg kan. Løb ind, jeg prøver at tage den. Skud dig! Jeg fik 3 gode hæs på ham der. Der var efter dig. Jeg nåede lige at spise skatten. Den er rimelig broke. Har du egentlig en hjemme til os? Nej, jeg har kun en chestplate. Men vi kan skaffe den hjem, haha. Ej, nu regner det. Skal man jo ikke bruge sin bue? Ej. Jeg fik 7 hæs på ham der. Nu regner det, så kan man bare ikke. Der er mange 4, guys. Jeg har et stack.
32 mere. Jamen. Åh, 64 diamant. Vi skal seriøst over til casino. Og bare kæmpe. Skal jeg få en så. Bare rolig. Vi dræber ham. Nej. Kom nu, han skal dø. Jamen, det er lige meget bakke med. Nå, slet ikke. Thank you.
faktisk. Du. Jeg taler nu. Okay. Det vil jeg. Du. What? Oh my god. Du. Ja. Ja. Bare en halv stik, ja. Okay, jeg kommer over til dig. Under dig, hvor? Åh, pis. Og jeg slog ham der, bare kom ind. Okay. Her, jeg tror, man bare lige en tekst. Nej, okay. Du fik en halv stak. Hvor er de? Jeg spiste det. Ikke, jeg spiste ikke alle, men. What? Trip notch. Hvor fanden er mine notch? Nå, de bliver taget. De er alt for OP. Det var forstået. Nej, jeg har ham her. Okay, det har jeg måske. Jeg er død. Jeg så ikke min liv. Nå, jeg har bare ikke noget gear. Jeg er død. Oh my god. Hvad spiller du? Jeg spiller Minecraft med. Nå, men hvorfor du så ind på? Og Mikkel, må jeg godt få en din server? Åh, jeg svarer det. Hvor er den? Åh, jeg svarer det i this track, men fuck. Finger har så mange. Vi snakker flere tak. Winter. That's bare it. What? Prøv lige at se speed hacker. Hvad skal vores server hedde? Hvad skal den hedde? Fetterpv? Ja. Eller Fetterpv? Ændre dit servernavn til Fetter. Og Fetterpv hedder det bare. Fetterpv. Sådan der. Fetterpv. Jeg fighter ham her nu. What? Oh.
hvis det kan være med dig, så kunne det være fedt. Morte. This was it. In my heart. Oj, hvor er skulle det flette nu? Fuck, hvor er det? Hvorfor fanden står jeg her? Lød, jeg kan slå på de andre, men de kan ikke slå på mig. Det kan jeg lære dig. Jeg kan slå på jer, men I kan slå på. De kan ikke slå på mig, men jeg kan slå på dem. Yeah, man. Despacito. Can element can be dildled. Despacito. Hvorfor kan han bare... Prøv at se, en gang. Kan du så ikke give mig nogle ting til mig? Ja. Kan man bare skrive spawn og så... Slash spawn. Ej, det var dig. Jeg slog en gang med hånden. Hvordan fanden kunne jeg så dø? What the fuck? Hvad er det for en lort?
jeg fået rimelig gode ting. Man skal bare slå en gang, og så er solen død. Hvad vil du lave? Er der en, der skal være med? Vil du lave noget med en? Hvordan kan han gøre det der? Så okay, godt. Wow.
har du? Har du mange penge? Med booster. Hvad er det her? Det er ikke noget. Oj, behind! Jeg kan godt lide det musik.